danske unge har Europarekorden i druk. Ja, men det generer ikke Martin. Nej, altså, nogen skal jo have rekorden. Ja, altså, jeg synes, det er problematisk. Jeg synes sgu også, det er pinligt, faktisk. Okay. Simon, havde vi ikke en aftale om, at der var 0 tolerance over i klassen? Jo. Hvorfor skal den så brydes? Altså, fordi... Altså, det er 2 øl, ikke? Okay, vi gør sådan her. Altså, hun får lov til at drikke 1 øl, mens vi 2 kigger på det, ikke? Og hvis hun kan klare det, så kan hun få 1 med. Hvornår kommer du? Om en time. En time? Jamen, Det er fordi, jeg har lovet at drikke en øl med min far. din far? Ej, hvor stramt. Ja, okay, men jeg skal drikke en med ham, ikke? Men så må jeg til gengæld få en med. 1? Ja, okay. Hvor mange har de andre med? Situationsfornemmelsen og logikken er noget af det første, der ryger. Hvad så? Skal du med til fest, eller hvad? Jeg kender overhovedet ikke rigtig nogen. Derefter går turen til reaktionsevnen. Kan Jesper drikke ud? Og til sidst hører center. Hej Signe, det er mor igen. Klokken den er 2:30 nu, og vil du godt ringe til os? Altså, min veninde, Olivia, ikke? Eller, okay, jeg ved faktisk overhovedet ikke, om vi er veninder mere, vel? Og som ved enhver anden forgiftning reagerer kroppen med diarré og opkast.